min jakke af. Okay. Der står bare, at jeg må tage en masse tøj på os, og så tage det af. Får du lige her? Der er noget mere tøj. Må jeg gå ind i dit klædeskab? Det må du gerne. Hvad er taktikken? Jeg skal bare smide tøjet. Jamen noget, der ikke skal over mine hænder. Er der noget i skufferne, jeg ikke må se? Pas på nummer 3. Så jeg kan have så meget mere af det her. Nu har jeg den over. Er det her rent? Ja, Okay. Tæller en sok som et stykke tøj? det synes jeg, det gør. Okay. Så det var en. Sokker, sokker, sokker. Altså, Man kan jo sige, at det er jo meget heldigt, at jeg er en mindre størrelse end dig. Hvis man nu er fed, for eksempel, så ville man jo ikke bare kunne tage dit tøj på. Og så ville man jo blive lidt udfordret herhjemme. nu synes jeg, det ville være synd for dig fortsat. Må man smide det flere gange? Må det være noget smartere i det her? Altså, det er smidt 2 gange. 9. Jeg sveder i hvert fald også, hvis jeg gør det. Så. Tag så meget tøj af som muligt. Nico, ind og tage tøj på. Jeg skal ikke tage. Men der står ikke, det er mig. Det vil sige, du må også tage tøj af. Godt. Det var det. Så det var 2 stykker mere. Aftale.